Nu kan vi altså ikke komme uden om den længere. Rødgran, eller Picea abies, som den hedder på latin, er Danmarks mest udbredte skovtræ. I den seneste skovtælling dækker den 13% af skovarealet. Arealet med rødgran har været faldende i de seneste 30 år, og den er nu næsten indhentet af eg og bøg. Men rødgran er stadig en af de vigtigste træarter for det danske skovbrug, og især for den danske savværksindustri. Man kan også dyrke og bruge rødgran som juletræ, og tidligere var det faktisk den mest anvendte art. Det er blevet afløst af nordmandsgran. Det er dels fordi, at nålene hurtigt falder af på rødgran, men også fordi de stikker. Men ikke lige så meget som sitkagran, eller af for satangran, som man kalder den. Af for satan? Det er virkelig bare af for satangran. Rødgran er et kegleformet skovtræ, der kan blive op til 30 meter højt i Danmark. Men i Slovenien står der 65 meter højt træ, og derfor er rødgran Europas højeste hjemmehørende træart. Et af de ældste træer eller træsystemer i verden er faktisk også en rødgran. Det er Old Chico, der står oppe i Sverige. Den er sådan et klonet træ, hvor roden faktisk er 9.550 år gammel. Selve træet er der kun 200 år gammel, og det er også den alder, som en rødgran bliver i Danmark. I skovbrugskredse siger man, at gran er et gammelt nordisk ord, der betyder fiskeben. Og det giver jo meget god mening, når man kigger på fasongen på træet. Men faktisk betyder gran skæg på oldnordisk, og nålene ligner også skægstubbe. De er 1-2 cm lange, og de har sådan en lys stribe på undersiden. Og hvis man skærer dem over, er de fuldstændig firkantede. Koglerne kan blive op til 20 cm lange, og de er gode til juledekorationer. Til gengæld trives rødgran ikke så godt på lerjord. Rødgran regnes normalt ikke som en hjemmehørende træart, også selvom den er hjemmehørende i vores nabolande og har været det siden istiden. Og pollenanalyse viser, at den voksede i Danmark før den seneste istid for 25.000 år siden. Den blev første gang plantet i det organiserede skovbrug i 1730. Der er ikke meget biodiversitet tilknyttet sådan ens aldret monokultur af rødgran. Men selvom den ikke betragtes som hjemmehørende, så er der ikke ret langt til dens naturlige udbredelsesområde. Derfor er rødgran faktisk den nåletræart, hvortil der er tilknyttet flest arter. Faktisk er der tilknyttet 365 basidiesvampe med ectomycorrhiza. 289 vednedbrydende basidiesvampe. Og 128... Nej, det er simpelthen for. Så hvis man bruger rødgran som indblanding i små holme i løvtræbevoksninger, og lader man nogle af de her rødgran blive meget gamle, jamen så får man også en stor artsvariation i skoven. Vildtet kan se ly i granerne. Og frøene i koglerne er en vigtig fødekilde for en lang række pattedyr, og også for fugle som korsnæb og flagspætte. En sjælden fugl som sortspætten er også indirekte tilknyttet til de gamle rødgranskove. Den lever af skovmyrer, der primært lever i nåleskovene. Shhh! En sortspæt. En anden fordel ved at plante rødgran i blandinger er, at nogle af de andre træarter kan være med til at tage noget af vinden. Rødgran har nemlig det, man kalder skiverod, som er et højt liggende rodsystem, og derfor er den tilbøjelig til at vælte, når det stormer. I skovbruget fælder vi den i 50-80-årsalderen. Vedet er lyst og rimelig blødt, og derfor er det let at bearbejde for savværkerne. Eller imprænere, hvis man vil det. Det har en relativt høj brudstyrke, eller elasticitetsmodulus, som man kalder det. Og så danner den ikke sideskud uden for grenkransene. Så hvis den dyrkes korrekt, så er der ikke ret mange knaster i vedet. Derfor er det meget velegnet som styrkesorteret bygningstømmer. På grund af de tørre sommer og de varme vintre, har rødgran ikke trivet så godt i de seneste 30 år i Danmark. Men selvom vi planter mindre rødgran, end vi gjorde for 50 år siden, så bruger vi stadig rødgran. Det er nemlig god skik at spille på flere heste i skovbruget. Træerne er forskellige, og ingen af os ved, hvad vi skal bruge om 100 eller bare om 50 år, når den her bevoksning er hugstmoden. Det var alt om rødgran. Danmarks mest almindelige skovtræ, og det absolut vigtigste for den danske savværksindustri. Skriv en kommentar, hvis du har en træart, du gerne vil have, vi dækker i næste video.